Vi skal nu til boldfodring på orange bane. Det vigtige er, når man fodrer bolde med hånden, det er, at det er et underhåndskast, og man står i passende afstand til spillerne, sådan så de har mulighed for at komme ind i bolden. I skal slå longline efter keglen. Det er rigtig vigtigt, at der altid er et formål med, hvor de slår bolden hen. Så nu sætter den først i gang til dig, og så får du en, og så bytter I rundt hele tiden. Okay? Ja, flot. Kom. Op igen. Vi skal nu til boldfodring med catcheren. Jeg har trukket om på den anden side af nettet, fordi med catcheren kan man fodre meget længere. Det er rigtig vigtigt, at man holder godt op på grebet, og at man har hammergreb. Super, så kører vi. Godt. Godt det der. Nu skal vi øve flugtninger, hvor jeg stadigvæk fodrer med catcheren. Jeg har trukket længere tilbage, så jeg står næsten helt nede ved baglinjen og flugter til jer her ved nettet. I flugter en af gangen. Husk splitsteppet. Kom frem og flugt. Okay? Vi kører. Frem af og ram keglen. Ja, godt der. Kom igen. Og frem.